Når jeg kommer i Folketinget, så er der 3 ting, som jeg særligt vil fokusere på. Det ene det er iværksætteri, fordi vi skal simpelthen skabe nogle nye arbejdspladser, og vi skal få folk til at få lyst til at skabe nye arbejdspladser. Det andet det er uddannelse, det vil sige, hvordan klæder vi vores børn og unge på, så de er klar til at møde den fremtid, der bliver deres. Og så endelig kultur, og kultur ligger mig meget på sinde. Og det er selvfølgelig også fordi, jeg synes, at de sidste 10 år, så er Danmark blevet mere og mere lavloftet og mere og mere indeklemt land. Så vi skal have åbnet vinduerne, og vi skal have højere til loftet. Så iværksætteri, uddannelse og kultur, det er mine politiske områder. Og det, som jeg tror bliver den store udfordring i Folketinget og for den nye folketingssamling, det er jo, hvordan omstiller vi Danmark til en ny virkelighed, hvor vi skal passe bedre på ressourcerne og tage klimaudfordringerne alvorligt. For det betyder, at vi bliver nødt til at arbejde på en anden måde, vi bliver nødt til at producere på en anden måde, vi bliver nødt til at bo på en anden måde, vi bliver nødt til at rejse på en anden måde. Vi bliver simpelthen nødt til at leve på en anden måde, som tager kan man sige, udfordringer alvorligt og forholder sig seriøst til dem. Og det gør jo så også, at jeg synes, at det nye Folketing bliver jo fantastisk spændende, fordi vi skal finde ud af at løse de her problemer, ikke mindst sammen. Jeg håber sådan, vi kan finde ud af at arbejde på tværs af de 2 store blokke. Fordi de udfordringer, vi står overfor, de kræver al vores kreativitet, og vi skal være så gode til at finde de smarte løsninger på de komplicerede problemer. Så jeg ser virkelig frem til det, og jeg glæder mig til faktisk at få alle mine erfaringer i spil sammen med mine nye kommende kollegaer. Så jeg glæder mig til valgdagen.